Jeg ved ikke, hvornår det begyndte. Jeg har vendet mig til, at det bare er sådan, det er. Men jeg rører ikke ved andre mennesker. Ikke det, der ligner. Tænk, hvis de gav mig AIDS. Jeg trykker ikke folk i hånden. Jeg kan ikke røre ved noget, som et andet menneske har rørt ved. Hvis jeg skal udenfor, tager jeg altid og vikler plastik rundt om mine arme. Jeg pakker fødder og ben ind i afdækningsplast. Og til sidst laminerer jeg mine hænder og fingre i tyndt, gennemsigtigt plast. Jeg tager ingen chancer. Jeg skal ikke nyde noget. Det gør måske min tilværelse lidt besværlig indimellem, men det vil jeg da skide på. Jeg skal fandme ikke have AIDS.